Hej guys. Jeg skal prøve at lave sådan is i sneen, så jeg ved ikke om I kan høre mig ordentligt, men jeg skal prøve at lave is i sneen. Jeg har helt sådan et tutorial på, hvordan man gør det. Så man skal først tage sådan, det er koldt. Jeg glemmer at tage handsker på. Noget sne. Kommer på, hvor meget man vil lave. Koldt, mand. Jeg er så glad for, at der endelig er faldet sne. Nå, skal vi have noget sukker. Og så skal vi have noget mælk i. Man kan også godt bruge fløde, tror jeg. Men ja, jeg så bare, de gør det med mælk. Sådan der, tror jeg. 2 halve, sådan 1. Sådan cirka. Og så noget vaniljesukker. Og man kan også bruge vanilje. Der er liquid noget. Oh my god. Hvad er det lige? Så fik jeg åbnet den og spildt. Det er vaniljesukker, ikke? Man tager bare så meget i, man vil have. Jeg kan godt lide vaniljesukker, så jeg tager ret meget i. Nå. Så skal vi have rørt lidt i det. Det her kan også give lidt slush ice vibes. Jeg tror, man skulle have brugt sådan 2 hele. Ej, det dufter af vaniljeis, mand. Man kan også bare sætte det ind i fryseren, når man er færdig med at lave det. Okay. Sådan ser det ud. Der er lige tyk på med i munden her. Lad os smage. Ej, det smager low-key godt. Det smager low-key sygt godt. Det her kunne jeg godt lave til næste vinter. Det er jo rent faktisk ikke vinter lige nu, men tak fordi I så meget, guys.